Ja, hej dag. Ja, endnu en stor dag i familien Barfreds liv her. Den 15. marts 2014, hvor vi jo har fået en lille nytilkommen her. Den over til venstre, det er jo en lille NSU Wankelspejder fra 1965. Og den holder nu ved siden af Mazda Cosmo Sporten. Og den er kommet ud af sit telt i dag, fordi vi har jo den 15. marts, hvilket betyder, at den rent faktisk må få lov at køre ude på landevejen. Så det var jo en meget god lejlighed til ligesom at få dem begge to ud ved siden af hinanden. Og de står begge to nu og pluder i tomgang i motoren. Og det er faktisk ret sjovt at høre forskellen på motoren og hvordan de lyder og sådan noget. Altså, på hver sin måde lyder de jo godt. Og de kører begge to helt fantastisk godt i motoren. Men boys and girls, altså, er det ikke et smukt syn? Altså alle, der har bare lidt benzin i blodet og godt kan lide klassikerbiler, det her syn, det er ikke mange steder, tror jeg, rundt omkring i verden, man kan få det. En Cosmo Sport og en Wankelspejder ved siden af hinanden, og så i røde-hvide farver. Men hold nu op, det er jo næsten lige før, det bliver for meget. Så ja, nu skal jeg bare ind og have pladerne til Wankelspejderen, og så kan den jo også køre på de danske landeveje og vises frem. Og begge biler vil jo simpelthen få folk til at stoppe op og kigge en ekstra gang, fordi de er på hver sin måde jo meget specielle i design og sådan noget, så det er de færreste mennesker, der har set en. Vi kan i hvert fald med sikkerhed sige, at Cosmoen er der ingen, der har set, fordi den har aldrig nogensinde været i Danmark. Wankelspejderen er faktisk blevet solgt i få eksemplarer til Danmark, og den gamle nu har købt derovre, den er faktisk oprindeligt blevet solgt i Danmark til en dansker. Ja, det er to fantastiske biler, og de er begge to i så sindssygt god stand, så man kunne næsten ikke håbe på at få bedre eksemplarer. Det er sgu godt, altså. Ja. Og nu skal I høre, fordi det er jo Cosmoens lyd. Sådan lidt hul lyd, man står simpelthen så fantastisk roligt i motoren. Og begge to er jo nyrenoveret i motoren. Så de har jo mange år i sig forhåbentlig endnu. Og så kommer vi lige over til Wankelspejderen. Den er mere sådan lidt knallert. Men altså, ja, den lyder sgu skægt. Jeg kan lige prøve at gasse lidt op for jer, så I kan få måske en fornemmelse af, at den har sådan en lidt sjov knallert lyd. Nej, hvor er den sød. Men den kører skide godt. Det gør den altså. Og den står virkelig godt i motoren og meget smooth. Det er den altså. Ja. Det var lige en lille rundtur her, hvor begge biler jo supplerer hinanden på fantastisk vis. Over and out. Nu vil jeg gå ud og køre en lille tur i Cosmoen. Ha' det godt.